bestemt. Nej, man skal helst det. Det er der faktisk ikke. Altså, hvis brillerne sidder ordentligt fast, så ved de som regel ikke. Men man har som regel det. For en sikkerheds skyld har han måske en elastik bagom for at holde dem på. Ja. Men nu er det ikke det helt vilde, han laver, så jeg vil tro, at hans egen skal holde brillerne på, hvis de sidder normalt fast. Så er vi over igen her, så er det Christen Haugaard fra Danmark, fra Greve Idrætsforening. Det er vores nabokommune her. Han vandrer lidt rigeligt frem og tilbage. Og sluttet af helt uden for firkanten. Ja, lidt uroligt. Ja. En urolig afslutning, ja. Mangler lidt stabilitet. Så har vi Lars Sørensen fra Tyskland og i seniorrækken, der springer nu. Kommer vi over til junior herrene, og det er Piet van Schiekverden fra Holland. Nu ser vi lige præcis den orange måtte, der bliver holdt på kanten dernede. Og det er fordi, at vi er ude i der, hvor juniorerne jo prøver mange nye spring, når de er til sådan en konkurrence som vores. Hvor man kan sige, at skulle der ske et eller andet, så mister man ikke noget, så frem for hvis det er et europamesterskab eller et verdensmesterskab. Så de bruger dem til at springe nye øvelser ind, og det er derfor hjælpet, eller træneren så står med måtten for en sikkerheds skyld, for at modvirke eventuelle skader. Og så er vi hernede igen, og det er Svend Ringelham fra Tyskland, der springer her. Så er vi over i junior, der er vi over i Jimmy Broberg fra Danmark, fra MK 31. Og der kan jeg sige, at Jimmy han er 18 år, og han har sprunget trampolin i 4,5 år. Og trods det, så har han en del mesterskaber inden for ynglinge og seniorer i synkron og juniormesterskaber, drenge-pigemesterskaber. Så det er også en af vores coming up unge mennesker inden for forbundet. Ja, han har også gymnastik og rulleskøjteløb som interesse. Det har han som interesse, og det er jo nogle gode ting, som er med til at give en god kombi. Så er vi over i senior igen i herrene, og det er Gerrit Wenzel fra Holland. Så går vi tilbage til junior herre, og det skulle så være Paul Wales, eller Wales, fra England. Fra England. Nu er han parat dernede. Der kom han ind i billedet.
Så er vi over på seniorsiden igen, og det er Frank de Hartog fra Nederland, fra Holland. Det er Hector Åsgaard Nielsen fra Danmark, nede fra Haslev. Og jeg kan sige, at Hector han er 14 år. Han er dansk drengemester. Det har han været i 1997, 98, 99 og 2000. Han er dansk juniormester i synkron i år 2000. Dansk yndlingemester i 99 og vinder af Danco i 98 og 99. Hectors interesser, det er trampolin, piger og fester. Det sidste, det skal nok være lidt med gefyl, hvis det er lige før, man skal ud og springe. Men det er også en, der er i meget stor fremgang, og som virkelig kan og vil noget. Og så har vi den sidste derovre i junior, de er en mere. Det er Alex Rasmussen fra Danmark, og han er fra MK31. Og vi skal jo igennem en gang til, ikke? Fordi ja, vi har nu haft den obligatoriske øvelse, den der er givet på forhånd. Nu går vi så over til den fri. Og de får lige lov at varme lidt op, kan jeg se. Det vil sige, at de får lige et enkelt spring inden, ja, at vi starter. Og det vil sige, at vi har en forskydning på cirka 20-25 minutter, men det er ikke noget stort. Det skal vi nok nå at få indhentet. Om ikke andet, så kan det være, at man korter opvarmningen af til næste gruppe, sådan så at finalen skulle kunne løbe af staben på det tidspunkt, hvor det er programsat. Så vil vi sige, at vi har fået for damerne, ja, har vi fået de 10 første, ikke? For senior damerne har vi nu lige modtaget selve listen over den obligatoriske plus den første frie øvelse. Og der har man så alle karaktererne plottet ind, og vi har fundet frem til startrækkefølgen. Det gøres på den måde, at den, der har den laveste karakter, at de 10 springer først, sådan så den, der har højst karakter, springer til sidst. Og det har vi så allerede på plads nu her, så vi er klar til finalen i eftermiddag. Det har vi så både på de to første grupper, som er færdige. Så det kommer løbende. Der har vi to computere, en for hver af de to dommerteams, som sidder og regner alt sådan noget ud. Ja. Og det er et specielt computerprogram, som er lavet til trampolin. Vil du løfte sløret for, hvem der er, der går videre? Det kan vi da godt. Hvis vi tager dame senior, så har vi på 10. pladsen, der ligger Nordin Sherry fra Holland. Så kommer Sharon Colding fra England, Denise Kostling fra England, så er der Tine Slikting på en fra Danmark. Ja, fra Danmark. Så kommer Vicky Watson fra England, ja. Julia Pino fra England, Carrie Payne fra England, Fedeo Scherrer fra Holland, Stephanie Wolter fra Tyskland. Og så har vi Karen Freeman fra England, som på et nuværende tidspunkt fører.
Og jeg kan sige, at fra nummer 10 har en karakter på 51,9, og den, der ligger nummer 1, ligger på 55,1. Så der er kun en forskel på 4,8. Så der kan ske meget med en god anden fri øvelse. Kan der godt blive væltet op og ned på det her. Og 6 af de 10 er faktisk englændere. Ja, men det er så også dem, der er flest af, som er med her. Ikke? Så det må vi så sige. Og jeg har også, hvis vi lige nu, mens vi har hul på den, så har jeg også for junior damer fået listen. Og der er Julie Valens fra England. Så er der Marie-Louise Larsen fra Danmark. Christine Scholl fra Tyskland. Arlene Tenhure fra Holland. Sara Mustard fra England. Nicola Mitchell fra England. Louise Gammelmark fra Danmark. Natalie Molst fra Holland. Adela Mikulova fra Tjekkiet. Og Lubis Pitsova fra Tjekkoslovakiet. Og der kan vi så se, der er et dørspring, fordi der er nummer 10 har en karakter på 49,5. Hvorimod hende, der ligger nummer 1, hun er oppe på 60,9. Så der kan man sige, der er lidt større. Det er nok ikke oppe i den høje ende, men jeg kan sige, at fra den næstsidste, der ligger på 53,1, og så til den, der ligger nummer 2, der er på 57,5. Der er det altså inden for 4, de 8 midterste ligger. Så der kan godt nå at blive byttet lidt rundt endnu, når vi kommer dertil. Godt. Og vi er ved at være klar nu. Det ser ud som om opvarmningen er ved at være slut. Ja. Jeg kan se, at vi starter med senior herre, og det er Sebastian Gribe fra Tyskland. Og i billedet der har vi lige kamplederen fra det andet hold, det er René Jørgensen, som styrer begivenhederne. Vi sagde, det er det, der hedder en stille og rolig, ikke så vanskeligt, men han blev også inde på firkanten, som tæller med i udførelseskarakteren. Og så går vi over i junior, og det er Joen Kaslander fra Holland, der springer først. Og der gør man det, at når man springer i den obligatoriske og den første fri, der bruger man samme startrækfølge, som computeren finder frem til i første omgang. Det er først, når vi springer den anden fri, der går man ind efter karakteren og finder rækfølgen på de 10 bedste. Ja. Og nu kan vi se, at nu er der kommet lidt flere proceduler op i luften. Nu er vi oppe og ved at have fat i herrene, der står lige på spring til landsholdet. Det er jo sådan, at vi kan godt have nogle juniorer, som er dygtige nok for eksempel til at springe seniorøvelsen også. Så må vi gerne deltage. Man må gerne gå op ad en række, man må ikke gå nedad. Så vi kan godt risikere at have en på 12-13 år, som er junior, som springer med i eliterækken også. Hvis de kan lave øvelsen, så har de lov til det. Og det næste er parat. Så er vi over i Thomas Leiter fra Tyskland, seniorrækken. Thomas er også en af dem, der springer stille og roligt med det stil, og bliver så vidt muligt også inden for firkanten. Det må være et kolossalt pres, selve duen må få, når springerne lander på den. Ja, det var det, vi var inde på førhen, at man har engang målt nogle af dem, der springer i verdensklasse, og man kan faktisk komme op på et træk på omkring 1G. Så det er nogle virkelig kraftige sager, man er op imod.
Har man nogensinde oplevet, at selve dyen der er gået i stykker? Eller nej, men man kan være uheldig, at der ryger nogle fjeder, hvis der er en springer, som kommer helt ud i fjederne. Er de så fortrådt en fjeder i stykker. Ja. Men der har vi så ekstra fjeder liggende, som vi lynhurtigt kan skifte ud, så man kan komme videre. Ja, der kunne vi se Tobias, han smuttede lige. Ja, han... Nej, det var ikke Tobias, det var Stefan Marquis. Ja, han tager så lidt til hovedet, så han ramte også godt imod. Ja. Så er vi over i Brian Meyer fra Holland i seniorrække. Så er vi over i juniorer igen, og det er Jakob Hansen fra Lundtofte, som er juniorlandsholdsspringer. Det var også det, vi var inde på, da vi snakkede damerne førhen, at forbundet har bedt os om at tage juniorerne med på programmet, hvor de lærer at komme ud og konkurrere lidt med udlændingen, inden de kommer rigtig ud til de store konkurrencer, hvor vi jo blandt andet har sommer-OL her til sommer, hvor jeg mener, at vi skal have nogen med fra forbundet også i trampolin. I enhver konkurrence, så handler det jo egentlig om at være bedst og vinde, men hvor stor en indflydelse har det, hvis det går nogen også af konkurrenterne lidt dårligt? Har det egentlig en indflydelse på resten af dem, der er der? Det kan godt have en psykisk indvirkning på de andre, både i negativ og positiv retning. Ikke? Hvis det er en af konkurrenterne, der ligger foran, som pludselig ryger ud med en fejl eller mister nogle pointe eller sådan noget lignende, det kan så være mere psykisk til at sætte den anden op, ikke? Som så går ind og giver et ekstra nap for at komme op, ikke? Og komme op i en god placering. Alt sammen gælder jo om at få så god placering, fordi det er alt sammen noget, man tager med sig og er med til at give en status inden for konkurrencerne. Ja. Og så er vi over i den anden, det er Svend Morjen fra Holland, der springer i junioren. Det er en af dem, der springer højt. Ja. Sådan lige før han kan nå loftet med hænderne. Nej, det forskyder, det snyder lidt her. Der kan man blandt andet se det, som vi har snakket om lidt tidligere med, at når de er oppe og lave så mange forskellige spring i luften der, så kniver det lidt med at holde benene samlet, og armene kan også flagre lidt og alt sådan noget, fordi de skal nå det hele. Og det er så et spørgsmål om øvelse og træning, simpelthen forstyrrer på arme og ben i de svære spring. Så er vi over i senior igen, og der er vi tilbage til Martin Snor, her fra Trampolinklubben Viben. God stil. Så er vi over i juniorafdelingen, og der er vi over i Nikodin fra Kastlev Trampolinklub. For nye medlemmer ind i foreningen eller klubben, som gerne vil prøve det her, er der så en tendens til, at man kan være lidt overmodet, fordi selve trampolinen ligesom hjælper godt på vej? Nej, det vil jeg sige, det er det ikke. Det er et spørgsmål om instruktøren, som er til stede. Og i de fleste tilfælde, så gør vi jo det, at kommer der nye medlemmer, så får de lov til at prøve en gang eller to,
for at se, om det virkelig er noget, som de vil gå ind for, før at de bliver meldt ind i klubben. Vi tager ikke bare lige nogen, der kommer og siger, jeg vil gerne være medlem, og så ind i kartoteket med dem. Fordi det er noget, man skal gå ind i med liv og sjæl og gå ind for. Så, og så vil de simpelthen blive holdt ved. Hvis der er nogle af de der smarte nogen, der kommer, så får de simpelthen besked på at dyse sig ned. Ja. At de skal kun gøre det, de får besked på, indtil de har styr på, hvad det er, de laver. Hvad er det, vi har på nu? Det er i seniorrækken, der er vi over i Mathias Wetman fra Holland. Han ryster lidt på hovedet. Ja, han var vist ikke selv helt tilfreds med det, han var i gang med der. Så går vi over til den anden side, så er vi over juniorer. Det er Jonathan Payne fra England. Det er også en af de små spiger vipper. Og det kan man se, lige før han er, han vejer så lidt, at han det kniver ham at få dybde i, ikke? Ja, det er det, som de helt små og spinkle har problemer med, det er, at de skal lave nogle kraftige afsæt for ligesom at få duen til at hjælpe dem med at komme op, ikke? Men til gengæld, så har de ikke så meget at bære rundt på, når de er oppe i luften. Så er vi tilbage i seniorerne, og det er Peter Bertelsen fra Danmark. Herovre på, der springer nu, det er Christen Havgaard fra Greve Idrætsforening fra Danmark. Ja, det var også en pæn øvelse med at have vandret lidt rigeligt frem og tilbage i trampolinen. Vi kan også lidt med armene med at holde den synkron. Så er vi over i seniorerne. Det er Lars Lorentzen fra Tyskland. Så går vi over til juniorerne, og det er Peter van Sigmerden fra Holland. Fra Holland, ja. Ved du noget om, hvor gammel den sport her egentlig er? Ja, altså jeg kan sige, at vores forbund herhjemme har lige haft 25 års jubilæum for 2 år siden. Ikke? Det vil sige, det er 27 år siden, det blev startet, men trampolinspring har foregået længere herhjemme, eftersom trampolinen i sin tid blev indført af en gammel udspringtræner, som hed Gustav Kremer. Og det var der, hvem Lisa, min egen kone, lærte trampolinen at kende, fordi at, han kendte trampolinen fra Tyskland og indførte den til Danmark, hvor man brugte den som tørtræning for tårnspring. Sådan så, at man var fri for at rende op og ned hele tiden og springe ned, og man blev våd hver gang og alt det der. Så kunne man stå og indøve springene, fordi det er de samme spring, man har her, som man også har i tårnspring. Og det var Svend Riegelham fra Tyskland, der sprang der. Som tydeligvis ikke var som ikke helt var helt tilfreds med sin egen øvelse. Ja. Men for lige at vende tilbage til det andet der, ikke, der Lisa er jo gammel tårnspringer, Danmarksmester i tårnspring fra førhen. Hun begyndte at springe trampolin, og der brugte de den simpelthen. Og så var det, de fandt ud af, at så kunne de jo lige godt starte nogle trampolinforeninger, og derved var det hun med til at starte den første trampolinforening, og hun var også med til at starte trampolinforbund i sin tid.
Og inden vi startede herude, der sprang hun i en trampolinklub, der hed Delfinen ude i Gladsaxe. Men så boede vi på det tidspunkt, hvor vi flyttede til Ishøj og boede hernede, så blev vi enige om, så kunne vi lige så godt starte en klub hernede, som var lidt fra til Gladsaxe hele tiden. Ja. Og det var det. Han sluttede også. Ja, han sluttede også lidt bræt derovre. Det var Jimmy Broberg fra Danmark fra MK31, der fik afkortet sin øvelse lidt. Og så er vi over i Gerrit Wetzel fra Holland i senior. Så går vi over i Junker. Det skulle være en englænder. Det skulle være en englænder, ja. Paul Wales, der er på vej op. Ja, han. Han vandrer også fra den ene ende til den anden ende, og det sidste der, det var ikke sådan særligt galente. Han kom også hurtigt ned fra trampolinen. Han var vist ikke helt tilfreds med de sidste par spring der. Men der har vi det igen, at hvis sværhedsgraden er for stor, og man har lidt svært ved at styre det, så kan det ende i sådan noget der. Og så er vi over i senior, og det er Frank den Hertog fra Holland. Der har vi Hector Årskov Nielsen fra Danmark fra Haslev Trampolinklub. Ja, Hector, han er en af de fremadstormende unge, vi har. På trods af sin alder af 14 år og har kun sprunget trampolin i 4 år, så må man sige, at hans rekord eller hans mesterskaber og deltagelse rundt omkring, de tyder godt for vores trampolinspring herhjemme, helt sikkert. Jeg må sige, trods sværhedsgraden var det også en pæn udførelse, han lavede. Ja. Og så kommer så den sidste, det er så også i junior, det er Alex Rasmussen fra Danmark. Så er vi jo ved at være færdige. Det er så den sidste springer her. Så er vi jo ved at være færdige med formiddagens program. Og det gik galt. Ja, og det var så hurtig afslutning. Det ser ud som om, de bliver mere flove, end de slår sig. Og der er ikke nogen af dem, der slår sig. Det er de simpelthen så vant til, når de indøver nye springer og sådan noget. Det er meget sjældent, at der er nogen, der slår sig og kommer til skade.
Men det er klart, de ærger sig, ikke? Fordi man selv sådan en konkurrence her, ikke? Som jo godt nok er international, ikke? Så sætter man sig jo op, ikke? Og alle vil gerne vinde. Mm. Så det er klart, at man bliver lidt ked af det. Ikke? Og nogen tager det jo meget bombastisk og simpelthen forlader hallen og går ud og græder og sådan noget lignende. Ikke? Men altså, det er gamet. Og det er jo selvfølgelig den psykiske reaktion af, hvis man er sat op til virkelig at vise, hvad man kan, ikke? Og komme ud og få en god placering af alt det. Ikke? Så er det en nedtur at misse en øvelse. Så det er så et spørgsmål om den psykiske balance, ikke? Om man kan klare det, eller man ikke kan klare det. Ikke? Og det er klart, juniorer og de unge, de har lidt svært ved at styre det, ikke? End de lidt ældre, som har været i gamet længe. Men der må man sige, der kan også være nogle af de helt store, ikke, som virkelig har været sat op. Specielt ved Danmarksmesterskabet eller andre store konkurrencer, der kan de godt få en nedtur også. Fordi de har trænet hårdt jo i op til et år eller meget mere på netop den konkurrence. Og så er det en nedtur at gå ud og kikse. Og det, der sker nu, det er, at der er opvarmning for elite og oldies. Og det er der frem til kl. 13.30. Ja. Og du har fået gunner listen på de 10 af herrene, som skal vi ikke vente med at tage dem, til vi, det kan vi godt, starter igen. Og det vil sige, at vi går i pause nu også her på TV Ishøj ind til kl. 13.30. Erik, jeg kan se, at der sker ikke så meget endnu, men dommerne har fået indfundet sig på deres pladser, så det var jo ikke så længe, før der sker noget. Jo. Jeg kan se, at de sidder deroppe næsten alle dommerne her, så det er kun et spørgsmål om tid. Men vi kan da lige udnytte tiden her, indtil vi mangler lige at repetere, hvem der gik i finalen af hensyn til herrene. Senior herre, og der har vi Peter Bertelsen fra Danmark, Tobias Leiter fra Tyskland, Martin Snor fra Danmark, Brian Weyer fra Holland, Frank de Hertog fra Holland, Lars Lorentzen fra Tyskland, Gerrit Wetzel fra Holland, Sven Riegelham fra Tyskland, Sebastian Griebe fra Tyskland og Mark Strikker fra Tyskland. Og jeg kan sige, at med hensyn til pointene, der er det sådan, at fra den nummer 10 har 47,1, og ham der ligger nummer 1, Mark Strikker fra Tyskland, han har 55,6. Og så ligger de ret tæt derimellem, så vældig god held, så kan vi også godt få flyttet lidt rundt på den rækkefølge. Ja. Og så er vi jo i gang med, nu skal vi i gang med det virkelige skrabe. Vi skal i gang med det, der hedder elite, herrer og damer. Og så den lidt langsommere ende, dem der hedder oldies. Og det er altså springere fra 32 år og så helt op til, jeg tror at de ældste der er med her i dag er lige omkring 70. Så det er noget, der spænder vidt. 70 år. 70 år, jeg er still going strong. Det er en tysker, og de er med hver gang, når vi er ude til vores internationale seniorcup. Og vi har det simpelthen så hyggeligt, når vi er ude sammen. Og vi kan se, i og med, at vi starter 13.30, så er skal vi sige, programmet jo indhentet igen. Den forsinkelse, der var. Ja, det er fordi, at når vi er oppe i eliten her, der er træner de meget koncentreret, og der har kamplederne så vurderet, at de springer, som var tilmeldt, godt kunne klare sig med kortere tid til opvarmning end normalt. Og nu kan jeg høre, at Signe Frederiksen, kamplederen for eliteafdelingen, kalder dem frem, og vi begynder nu her i løbet af et øjeblik. Ja, de har jo haft lejlighed til at varme op, jo, ikke? Der har været en times opvarmning for alle dem, som ville. Ja. Skal vi lige repetere af hensyn til de seere, som måtte være kommet på her efter vores frokostpause, at det vi transmitterer jo direkte ned fra idrætscenteret i Ishøj, og det er Copenhagen Cup Ishøj 2000, vi transmitterer fra en trampolin. Og der er to dommerbuer, hvorfor er der det? Jamen det er der simpelthen, fordi at det er delt op sådan, så at vi har eliten,
Det er vores landsholdsspringer og dunkerspringer på europæisk og verdensplan. Og så har vi så oldies i den anden ende her, som er de forhenværende. Og det vil sige, at mange af dem, der springer her, det er nogen, som for 20-30 år siden var i verdenseliten. Blandt andet en af hollænderne, som vi kommer til senere, en der hedder Rien de Ruyter, sprang i 1963 sammen med Lisa til verdensmesterskaberne i Royal Albert Hall. Så han er også still going strong. Han er, så vidt jeg husker, lånet 67-68 år. Og der står en parat. Nej, det passer ikke helt. Han er 59 år. Han er 2-3 år ældre end Lisa. Ja. Skal vi ikke gøre dem ældre, end de er? Nej. Ja, vi er klar herovre i Oldies Damer, kan jeg se, og det er Margaret Chia fra Holland, der lægger ud. Og man kan se, i den sport her, der er Oldies ikke sådan... Så er man ikke rigtig gammel, vel? Altså, hvor gammel er man? Nej, altså man er allerede oldies for vores vedkommende, når man er 30 år. Ja. Og det giver jo så lidt problemer, fordi vi har nogen, der springer så lang tid, så vi er nødt til at dele dem op i 2 eller 3 grupper, hvor man inddeler dem i en tidsinterval på 10 år. Ja. Men vi har det, at vi har kun én vandrepokal, og der gør man så det, at det samlede resultat, der er det den, der får den højeste karakter i den obligatoriske øvelse, der får indgraveret sit navn. Men der er præmier til 1, 2 og 3 i de forskellige grupper. Og så skal vi sige, at det går stærkt det her, fordi inden dommerne er færdige med at give point til den, der lige har været på, så gør den næste springer sig faktisk klar. Så er vi allerede startet op igen, ja. Og nu er vi sådan, at vi har her i Elite Damer, der er kun 4 springere. Til gengæld så er der 18 springere i Oldies Damer. Så der vil vi så se, at der bliver kørt i meget længere tid i oldies-gruppen, end der gør i elite-damegruppen. Ja. Og det, gør man oldies-gruppen færdig først, eller hvad? Nej, vi springer forløbig her, og så går jeg ud fra, så har vi en gruppe 1 og en gruppe 2. Ja. Ligesom vi havde til at begynde med, hvor der var, når der er mere end en 10, så deler man dem op, hvor de så lige får en ekstra opvarmning, inden de begynder. Hvem var det, vi lige så? Det var Dominika Valt. Ja, det er svært med de der. Hausserova fra Tjekkoslovakiet. Ja, det er nogle vanskelige navne. Og så er vi over i oldies-gruppen, og det er Hanna Milkalova fra Tjekkoslovakiet. Så er vi over i den eliteafdelingen, og der har vi Sara Alexander fra Nordirland. En af de nye klubber, som vi har fået med fra Nordirland her, som vi er vældig glade for. Det er jo altid ret, når der kommer nye nationer til, som kun har hørt godt ude omkring stævnet her, som vil deltage i det. Så er vi over i Oldies Damer, og der har vi Paula Sivinjutskova. Det var lige de der svære igen. Ja. Der kan vi også se en, som vi snakkede om for dem, der har været med i formiddag. Det er en, der springer stille og roligt. Godt stil. Sværhedsgraden er ikke så stor, men stilen den er flot. Og hensyn til de seere, som er kommet på igen her efter pausen, hvad er det egentlig reglerne er? Altså, man kan sige, at det er bygget op på den måde, at en øvelse den består af 10 spring. Og for de 10 spring, der får man noget, der hedder en udførelseskarakter, og så har man i forvejen skrevet på en seddel til dommerne, hvor stor sværhedsgraden er i ens øvelse. Og udførelseskarakteren minus den højeste og laveste karakter, de bliver trukket fra, så lægger man de 3 midterste sammen, og så lægger man sværhedsgraden til, og så på den måde der, så har man så karakteren for den enkelte øvelse. Og hende vi lige så her, det var Louise Gammelmark fra Danmark, der lige kiksede. Ja, til sidst, hun røg ud på den blå. På den blå dur, det må man ikke. Det er det samme som øvelsesafbrud,
og så tæller det kun frem til det antal øvelser, man har gennemført, inden man rammer duen. Og det var Susanne Winkel fra Danmark, vi lige så her i den blå dragt. Og så er vi tilbage i elite damer, og det er Andrea Martonova fra Slovakiet. Det er også en af de nye nationer, vi har fået med. Nogle meget ihærdige springer. De har ligesom russerne lidt problemer også med deres økonomi, så de har lidt svært ved at komme ud, men de er ret stædige, og hvis de har sat sig for, at de vil gerne ud og deltage, så skal de også nok komme ud. De holder så lidt lavere profil, end vi andre gør, med hensyn til at spise og sådan noget lignende, men de vil hellere ud og deltage, frem for ikke at komme. Ja. Og det er altid rart, ja. Men vi kan også se det, når I arrangerer sådan, at I laver sådan et arrangement som det her. Det er ikke hotelovernatninger og sådan noget, der står på programmet. Nej, vi er i den heldige situation, at vi låner hele idrætscenteret for os selv her, sådan så vi sover over i 1:30. Og så har vi selve stævne her i 1:30, og så har vi spisning, og vi har ca. 135 mennesker til spisning og overnatning i 3 dage. Og det vi ser der, det er Sabine Wiese fra Tyskland, der lige afsluttede sin øvelse. Og så er vi på hjemmebane igen. Ja, det er samme efternavn som dig. Det er min kone, Lisa, som har sprunget i trampolin i snart 40 år. Så må vi se om... Og nu siger kamplederen lige, at der er ikke flere elite junior derovre. Så nu kører vi så udelukkende på Oldies damer, indtil man er færdig med gruppe 1, og så tager vi gruppe 2 bagefter. Sværhedsgraden, den er ikke så stor, men stilen har Lisa ikke glemt, og det er blandt andet en af vores hjørnestene. Det har vi i alle årene, når vi har trænet nye unge springere op. Vi har lagt lidt mere vægt på stilen, end vi har lagt på sværhedsgraden. Og det gør, at alle de springere, som vi har været med til at uddanne, har en højere udførelseskarakter, end andre har i forhold til deres sværhedsgrad. Det er det der med de krøde ben og de bøjede arme og sådan noget lignende, som vi synes er lidt uskyndt at se på, hvorimod en stilring øvelse, det er lidt sjovere at se på. Og hvem er det, vi er på nu? Det er Martina Scholl fra Tyskland. Ja. Og så skal vi lige sige, at vi sidder jo lidt højt her på et podium og kan kigge faktisk skråt ned på trampolinen og kan se de røde afmærkninger på duen. Men det kræver egentlig, at publikum sidder højere end trampolinen, du får rigtig at kan følge med. Ja, altså det som folk jo ser på, det er jo sådan set det meste af det, der foregår oppe i luften. Ikke? Man kan sige, at den indtegning, som er på duen, det er mere for dommerne, som jo sidder i samme niveau som os andre, og så for kamplederen. Og det har noget at gøre med, at jo mere du er centreret inde i duen, altså i den inderste firkant, jo bedre udførelseskarakter får du. Fordi når du kommer ud omkring, hvis du vandrer rundt i trampolinen, så vil du få et fradrag på din udførelseskarakter. Og det er jo selvfølgelig ikke det store. Det er noget med 0,1 eller 0,2 eller sådan noget lignende, afhængig af, hvor langt ude det er. Ikke? Og nu kan vi se her, ikke, at det er forholdsvis høje karakterer. Og det er udelukkende udførelseskarakteren, vi har nu, fordi vi er i gang med den obligatoriske øvelse. I forhold til, da vi havde juniorer i den anden ende i formiddags, ikke? De lå der eller lidt under, ikke? Og det har noget at gøre med, at de krogede tæer, de krogede arme og sådan noget lignende. Ikke? Ja. Og så har vi så Renette Bøhme. Og som du tidligere har fortalt, ikke, så står der en hjælper i hvert hjørne af trampolinen. Ja, det er sikkerhedshensyn. Det er jo stærke kræfter, vi er op imod, hvis der skulle ske et eller andet. Og du kan komme forkert ud, eller hvis du mister balancen, glemmer at spænde dine ben igennem for eksempel,
så risikerer du at ryge ud. Og de står der udelukkende for at skubbe springeren ind igen. De skal ikke gribe eller tage fat i springeren. De skal udelukkende stå der for at få springeren ind i duen, sådan, så der ikke sker noget. Jeg går ikke ud fra, at der er fire, der konkurrerer samtidig. Nej. Der ser ud som om, at der er opvarmning. Vi er kommet til den første halvdel, så får de lige en gang spring mere, inden man går over til den første fri. Det var så den obligatoriske. Og så vil der så senere hen blive en afdeling mere for den, der hedder gruppe 2 i oldies damer, hvor der er 18 i alt, som så springer deres første obligatoriske og så deres første fri øvelse. Hvor mange kan der springe på sådan en du? På en trampolin? Er det kun én person ad gangen? Ja. Altså, der er, når man... Når man er oppe i, og man har forstand på, så kan man springe synkron på en trampolin, hvor man så har hver sin ende. Men det kræver, at man virkelig har styr på, og man kan korrigere for skævheder. Ikke? Fordi hvis du pludselig kommer til at træde forkert, eller få en ubalance i den ene ende, så farer du altså lige over i hovedet på den anden. Men det er ikke noget, man dyster i. Nej. Altså, hvis man springer synkron, så foregår det på hver sin trampolin ved siden af hinanden, som vi har her, hvor de så springer over for hinanden. Og der skal de så være fuldstændig ens. Og det er jo også svært nok. Det er meget svært, men vi var jo så heldige, så vi i 94 havde vi europamesterpar her fra Danmark, som vandt. Og det var et virkelig godt team, vi havde der. Og det var så på hjemmebane, det var simpelthen lige så... Der ligger vel noget naturlov indbygget i at springe tandemspring. Det skal være to lige tunge personer, der gør det. Nej, ikke nødvendigvis. Altså, man kan selvfølgelig sige, at der er noget rent fysisk at se på, ikke? Når folk ser, hvordan de springer. Ikke? Men hvis det er nogen, som virkelig har trænet og øvet sig godt, og kan holde takten med hinanden, så er der ikke noget vejen for, at det godt kan være en stor eller en lille. De skal bare være synkrone i luften og lave øvelserne nøjagtigt ens. Det virker som om, vi er klar til at gå i gang igen. Ja, så går vi i gang nu, og det er denne her, vi går i gang med nu. Det er så den første frie øvelse. Og det er Marguerite Zweier fra Holland. Nu kan vi rigtig tydeligt se den firkanten inde i midten med krydset. Ja, holder man sig inde derfor, så får man en god udførelseskarakter. Eller sagt på en anden måde, man får ikke fradrag for at vandre rundt i trampolinen, som man gør i det øjeblik, man kommer ud på firkanten. Og så går vi over til den anden gruppe elite, og det er Dominika Waldhause Ruva. En af de der... Det er svært at sige. Fra Tjekkoslovakiet. Det var nemmere, hvis de hed Nielsen eller Jensen alle sammen. Ja. Og hun springer højt. Ja. Det er også en af de gode fra Tjekkoslovakiet. Hvem er i øjeblikket den stærkeste nation? Ja, det vandrer sådan lidt frem og tilbage, men russerne har i en lang periode, men de er træner faktisk godt professionelt. Altså, de bliver taget ud som ganske unge, ligesom i gymnastik, og så bliver de det, vi herhjemme vil kalde for pacet frem. Og så kan man så lide det, eller man ikke kan lide det, ikke? Men altså, de er dygtige, men de træner altså også fuldtid. Og det er klart, det giver resultater, når man kommer ud til de store konkurrencer. Hvor vi herhjemme er jo folk, der har et arbejde og som træner i fritiden og har det som hobby. Så dem kan vi ikke altid bide skære med, men vi er godt med herhjemme selv, vores lille nation. Ja. Og så er vi over i den anden side, det er Sara Alexander fra Irland, der er oppe i trampolinen der. Og som springer højt. Og som springer højt, ja.
Og der er næsten alle hendes spring, det var med dobbelte saltoer. Og med, der var lige en tredobbelt til sidst. Det blev det af med. Og så er vi over her, det er Hanna Mikalko. Hvad hedder hun? Så er vi allerede i gang nede i den anden ende, og det er Louise Gammemark, som var så uheldig at kikse lidt i sin obligatoriske øvelse. Ja, hun var over til en blå. Så hun er fra Haslev og med på det danske landshold. Flot. Yes. Hun er lidt usikker i slutningen. Altså, bliver hun for modig? Nej, det tror jeg ikke. Så vidt jeg kunne se, så er det fordi, hun har noget af det, der hedder sidesaltor og sideskruer. Og de er altså ret svære, og de er specielt et problem med hensyn til balancen. Og det er også derfor, hun kommer ud i den ene side af trampolinen. Fordi det er garanteret nogle nye spring, hun er ved at indøve. Og det er sådan nogle stævner som det her, hvor man afprøver sig noget i. Og så nåede vi i mellemtiden at få afsluttet Susanne Winkel herovre. Og nu har vi så den sidste af de fire elitedamer. Det er Andreva Pantonova fra Slovakiet. Ja, det var også en pæn øvelse. Hun vandrede lidt i trampolinen frem og tilbage, men holdt sig lige i nærheden af firkanten. Og så er vi tilbage igen. Så har vi Sabina Weiss fra Tyskland. Og der står en hjælper med en orange morte dernede. Ja, det er, hvis der er en, der er lidt usikker, så har træneren lov til at smide morten ind. Men hvis han gør det, så er det samme som øvelsesafbrud, og det vil sige, at det er kun de øvelser frem til måtten bliver smidt ind, der tæller med. Så det er ikke noget sikkerhedsmæssigt, at han står med det? Jo, det kan man godt sige. Ikke? Det er, hvis man er usikker i et specielt spring, så gør man det for at bøde, for at der ikke skal ske noget med springeren. Ja. Og så hellere for øvelsesafbrud frem for, at der sker et eller andet. Og så er vi over i Lisa Slikting, og nu kan vi se, nu går der lidt længere tid, fordi nu skal dommeren jo så have fortalt resultatet videre til dommerbordet. Det var det, vi undgik før, for der skiftede vi bare fra trampolin til trampolin, så ja. Der så vi og hørte det ikke. Så, der ramte jo roen noget på. Det var ikke så godt. Det giver et fradrag. Hun gennemførte øvelsen. Men det giver et fradrag at ramme Morten derude. Og så er den næste, det er så Martina Scholl fra Tyskland. Og nu kan man se, hvis man zoomer ind over på dommerbordet, der kan man se, at dommeren lige har fortalt, hvor meget at der skal være i fradrag, fordi man har ramt ude i duen, eller i kantmorten. Det er kamplederen, som suverænt bestemmer det. Og det er den nydeklædte herre, der går rundt derovre? Det er den herre, der går rundt på gulvet foran. Ja. Og der kan vi se, at sværhedsgraden var ikke så god, og så på grund af, at Lisa ramte morten derude, så blev udførelseskarakteren heller ikke så høj, som hun plejer. Nej. Lisa har nogle gange været oppe på en udførelseskarakter på over 9. Men alderen tror jeg er begyndt at trykke.
Det tror jeg ikke siger om nogen andre. Det er så Martina Scholl fra Tyskland, vi har her. Den her læser simpelthen op, hvad der står på. Ja, han læser karakteren op for computer. Beregneren derovre, som så sidder og taster tallene ind i computeren, og den regner så resultatet ud. Og det er det, du forsøgte at gøre manuelt før. Det tog altså for lang tid. Det tager ret lang tid. Så har vi så en hjælper siddende derovre til, hvis alt andet lige, at strømmen skulle gå, eller at der sker et eller andet med computeren, som så sidder og skriver tallene ned samtidig, sådan så man har en backup af, hvad der foregår. Så man kan rekonstruere og regne en resultat ud. Varme lidt op igen her. Ja, der får lige et enkelt spring til hver, inden vi går over. Det er så gruppe 2. Vi har i oldies damer. Der er så ikke flere elite damer, men der er så en gruppe mere på 8 personer i gruppe 2, som så starter med at springe den obligatoriske øvelse, og så kommer så den første fri. Og det vil sige, for elite damers vedkommende, der går alle fire videre, men herover skal vi jo have udskilling, hvor vi skal have fundet ud af, hvad for 10, der skal i finalen. Og så vil jeg være færdig med den ene opvarmning. Så kan vi lige her i mellemtiden, nu har jeg lige fået resultatlisten af de fire elite damer, og det er sådan så, at Louise Gammelmark ligger nummer sidst på grund af, at hun kiksede. Og så har vi Andrea Martonova fra Slovakiet, som er nummer 3. Og nummer 2, det er Dominika Valt-Hauserova fra Tjekkoslovakiet. Og så nummer 1 ligger Sara Alexander fra Nordirland. Og der er til gengæld et stort spring. Louise Gammelmark fik kun gennemført et spring, før hun gik ud i sin obligatoriske øvelse. Det vil sige, at hun har kun fået en karakter på 2,2. Og så på grund af, at hun også kiksede i den der, så hun ligger nede på 10,0. Det koster? Det koster i hvert fald dyrt her. Ja. Og Sara Alexander, som fører, hun ligger op på 62,1 point. Og nummer 1, 2 og 3, der går det fra 62,1 ned til 57,1, så der er 5 points forskel, og det kan også godt nå at ændre sig, når vi kommer så langt. Og det var så i mellemtiden, så har vi så fået overstået, at det var Maj-Britt Nielsen, og hun var også her fra Viben, som var oppe at springe sin obligatoriske øvelse. Så sker der noget igen derovre. Og nu får vi så i den næste, det er Anniken Hugenboom. Og hun er fra Holland.
gælder vel om at holde knæene meget, meget udrettet eller meget stive, når man er i nedslaget, ikke? Du skal være helt stiv i benene, fordi hvis du ikke er det, så vil der ske det, at du trykker duen ned, og så kommer duen tilbage igen, mens din overkrop stadigvæk er på vej ned. Men det giver vel en fysisk stor belastning på selve knæmekanismen, gør det ikke? Jo, men ikke noget som... altså det er meget sjældent, vi har knæskader eller sådan noget lignende. Så det er ikke noget, det er et spørgsmål om træning. Og så er vi den næste deroppe, og det er Rien Ritting, ikke? Og hun er også hollænder. Og det er hende, Lisa plejer at ligge og slås med hver gang om europamesterskaberne for oldies ude omkring i Europa, når vi er ude at træne eller til konkurrencer. Der har Ritz, hun træner meget. Hun træner faktisk trampolin en gang om ugen, hele året. Og det kan vi ikke påstå, at Lisa gør, fordi hun har mere end rigeligt med at holde styr på alle vores unger derovre, så hun får som regel aldrig trænet selv før op til konkurrencer. Og så er der en hollænder mere, det er Annika Milius. Så vi en meget perfekt landing, hvor hun bøjer i benene, og duen den slår lige op en gang, og så bliver den stående. Ja. Det er, når man har styr på, men hun har også sprunget i mange år. Og så har vi den næste. Det er også en hollænder. Det er Andrea van 't Peek. Andrea, og så går vi over til Christine Sabic fra Tyskland. Så har vi også den næste, det er også en, der har været med i mange år. Det er Iris Horn fra Elmshorn nede i Tyskland. Vi har været med i alle de år, vi har haft vores internationale cup heroppe. Både hende og hendes mandspringer. Så han kommer senere, når vi kommer over til herrene. Perfekt stop. Er det så lille en sport, at elitefolkene faktisk kender hinanden ret godt? Ja, det gør de faktisk, fordi herhjemme der er vi ikke mere end, jeg tror vi er omkring 4500 springere i trampolin. Og nu har der jo gjort det, at vi havde en fusion her sidste år, hvor man internationalt fusionerede med International Gymnastikforbund.
Og derved bliver vi så tvunget til her at gå hjem og gå sammen med Danmarks Gymnastikforbund, så vi har ikke noget selvstændigt forbund mere. Vi var simpelthen ved at blive for lille, og hvis vi ikke havde gjort det, havde vi ikke kunne deltage i alle de internationale konkurrencer og alt sådan noget. Men altså forløbig befinder vi os godt, og vi er jo lidt spændt på, vi har en femårig overgangsperiode, men forløbig forløber det fint, så det håber vi da. Og der har vi lige i billedet, der har vi lige de to vanskelighedsdommer. Og det de gjorde, det var, at den ene sad og fortalte den anden, hvad springet gik ud på, som vedkommende lavede, og han tjekkede sig efter med øvelsesbeskrivelsen om, at det var det, fordi det er den obligatoriske øvelse. Og der vil vi også se, at når dommerne holder sædler eller dommertavlerne op, så kommer der ikke noget op fra vanskelighedsdommerne, fordi den er givet på forhånd, fordi det er en obligatorisk øvelse. Ja, og så er vi nede ved Ulla Seidenburg fra Tyskland. Ja, så har vi lige en enkelt en inden. Vi går over til den første frie for anden gruppe i Aarhus. Når nu dagens program her er overstået, så gætter jeg på, at det er jo ikke trampolinspring, vi står på i aften. Nej, det er det ikke. Der skal vi op og have lidt fest og et diskotek, og vi plejer at have nogle dejlige timer sammen.
de andre år plejer vi at have en tysker med, som har sin guitar. Han kommer desværre ikke i år, men vi håber, at vi får lidt gang i den med fællesang. Og det går sådan lidt på rundgangen, lidt hollandsk, lidt tysk, lidt engelsk og lidt dansk ind imellem hinanden. Så det plejer at blive ret fornøjeligt, inden vi slutter sådan hen omkring 1-2. Inden vi så tørner over i den anden sal derovre. Og søndag kan vi jo se, der står heller ikke noget spring på. Der står der morgenmad og oprydning. Ja, det er simpelthen det er oprydning og så lige morgenmaden. Og så når det er overstået, det er, så rejser alle hjem til sig selv igen. Vi er i gang igen. Vi er i gang igen, og det er Majbrit fra Viben i Danmark. Så den næste, der kommer, det er Anniken Hogenboom fra Holland. Og nu kan vi se, hvis vi får dommerbordet derovre, så vil vi kunne se, at nu kommer vanskelighedsdommerne på igen. Hvis vi lige kan zoome ind derovre, så vil vi kunne se, at ude til højre med den gule og den blå trøje, det var vanskelighedskarakteren, som blev vist derude, som nu bliver lagt til udførelseskarakteren, som kommer fra de fem andre dommer. Hvem er det, vi? Det er Annika. Annika Hogeboom fra Holland, der springer nu. Kommer der en hollænder mere, det er Riet Rinting. Flot øvelse. Og så den næste, der kommer, det er også en hollænder, Annika Milius. Vi er jo så heldige her, at den hollandske trup, der er heroppe, de er på 36 personer. Og der er der fem tilskuere. Så det synes jeg er meget flot, som bare tager med op for hyggens skyld. Er det en sport, der går i arv? Ja, det kan man godt sige. Vi vil se her senere, når der kommer nogen på herre elite-siden. Blandt andet Rit de Reuter, som jeg snakker om, som havde sprunget sammen med Lisa til verdensmesterskaberne i 63, 64 og 65. Hans søn er med i elite-rækken. Og vi kunne se her fra vores egne vedkommende, vores egen datter Tine sprang i seniorrækken, ikke? Alle vores tre børn har været deltagere i trampolinspringen fra før næsten de kunne gå. Og har været københavnsmester i adskillige rækker og sådan noget, men de har fundet andre interesser nu, ikke? Men vender sådan af til tilbage og skal prøve, hvordan det er. Så det er noget, der mere eller mindre går i arv. Og det viser sig også, at tilskuer til sådan nogle stævner her, det er som regel familie og venner. Altså det er ikke sådan noget, man lige kommer ind fra gaden af og ser, nu er der trampolinspring på plakaten. Det skal vi ind og se, hvad er for noget. Og så er vi over i Andrea van Peek fra Holland. Det er en kort tur.
så er den næste, det er, nu kan vi se, at dommeren aftaler med beregneren derovre om, hvor mange spring, der er godkendt. Og ud fra det skal de så lave deres fradrag, ligesom de normalt gør ved alle de andre spring, men så har de jo altså kun det begrænsede antal spring, som kamplederen har godkendt. Og så kommer man så ned på den karakter, og det man vil sige, den er lav, ikke? Den er under 1 her, fordi der var kun 2 spring, som blev gennemført, ikke? Så derfor er udførelseskarakteren ikke højere. Og man kan se på deres ansigter, når det begynder at gå galt, for lige inden kan vi se sådan ærgerligt, som kommer op i sådan et ansigtsudtryk. Det er klart, det er klart. Det er altid ærgerligt, når der er en øvelse, der kikser, fordi man har jo forberedt så længe. Og det er så Katrine Sabic fra Tyskland, vi har oppe i trampolinen på øjeblikket. Det er Iris Horn fra Tyskland, der er oppe at springe lige for øjeblikket. Og så har vi Ulla Seidenburg fra Tyskland, der er klar derovre. Vi lige har fået indlæst karaktererne. Nu kan vi se, nu er der kommet lidt flere salto og sådan noget lignende på her, men vi har den begrænsning, når vi er oppe i oldies, at selvom man laver en øvelse, som har en høj sværhedsgrad, så tæller den kun maks 3,5. Ja. Og det har noget at gøre med, at der ikke er en ganske ung en, som skal ved at lave en øvelse med en meget høj sværhedsgrad, skal gå hen og slå en, der er ældre. Derfor har man så sat en maksimum sværhedsgrad på. Men de må godt springe en, der er sværere, men den tæller kun for 3,5. Og så har vi så Silke Henning. Det er så den sidste i denne her oldies-gruppe. Det var så oldies her af damerne, vi har. Så går vi over til en enkelt opvarmningsrunde for hver i elite herrer og oldies herrer. Og det er delt op i 2 grupper også i hver enkelt række.
radio, hvis man...